Ja, jeg vil lige lave en lille video om en fugl, jeg har lavet, som så er en sakseholder. Så det må være en saksefugl af en eller anden slags. Men det her, det var så et stykke birketræ, jeg fandt ude i bunken. Og det skal jeg jo lige have drejet lidt til jo. Men jeg har lige sat lidt ekstra hastighed på, fordi at det kan jo godt være en langstrakt affære, når man skal dreje sådan en klods ned, der er fyldt af knaster også. Så, men altså, birktræ, det er jo taknemmeligt at dreje i. Og jeg skal kun bruge det der stykke, jeg lige har. Og så for at ikke skal flyve ud i lokalet, så satte jeg lige saven til at save den sidste stump der. Og der drejer jeg lige sådan et stykke ned, så den passer ind i kloen, hvis jeg skal bruge det til noget andet. Og så er der jo, kommer der jo en anden klo i nu. Og vi kører stadigvæk lidt stærkt med det. Fordi ellers så bliver de jo for lange, de der, og kedelige, de der videoer, hvor man kun ser spånerne, de stryger ud. Jeg bruger så, det er så hovedet, jeg har drejet, men det kommer så lige bagefter, hvordan det blev lavet. Jeg bruger mejsen, og den er lavet så, at jeg overhovedet ikke har brugt sandpapir på den. Så det var jo min hensigt, det var jo at lave den helt glat med mejslen. Man kan godt se, at den er blevet glat. Okay, jeg har også lige slevet mejslen på min diamantsten. Den er ikke helt ren i bunden endnu, men det bliver den. For når hvis mejslen den ellers er skarp nok, så kan den også godt lige gøre træet rent i enden. Selvom så det der birketræ, det er meget porøst. Men man kan jo godt se, at der er nogle flotte aftegninger i det jo. Og så er det så lækkert at røre ved, at det har ligget ude i en bunke, jeg har ligget ude bag ved skuret. Ja, et års tid nu. Det er noget, jeg har hentet nede på lodspladsen, når vi har været nede med affald, så har jeg lige kørt forbi sådan en bunk, de har med trærødder og tykke stammer og sådan nogle ting. Og se, om der er noget. Og så må jeg jo op og spørge pladsmanden, om jeg må tage lidt af det jo, ikke? Det er så hovedet, jeg vil lave her. Og der er det jo så, man skal passe på. Man kan godt se, hvor glat det bliver, lige når den holder stille. Der er det så, man skal passe på, at mejslen ikke hugger i jo. For så er det hele ødelagt jo. Jeg kan huske, da jeg begyndte at dreje for de der 3-4 år siden, der kunne jeg slet ikke enes med den der mejsel. Det blev kun store hakker i træet, og det var på vej i skraldbøtten. Men nu går det faktisk ret godt. Men det er jo også, når man har drejet meget og i 3-4 år, så skulle man jo gerne have det lært jo. Det er så ikke alt, jeg har lært endnu. Men jeg synes, det går meget godt jo. Så der blev den. Det var så lige et andet kamera, jeg har. Så skulle jeg lige vise fra en anden vinkel, der hvor jeg stikker den ind i enden der, for at gøre den ren der. Det kan jeg altså godt lade sig gøre.
Og så glemte jeg at slukke noget af lyset, for jeg har sådan nogle halogenlamper, eller sådan nogle diodelamper hedder det, sådan nogle vel. Og de giver altså det der flimmer, fordi de blinker i samme frekvens, som kameraet optager. Hvor mange billeder kameraet optager. Og jeg har lavet et andet type lys, når jeg skulle dreje og vise det på kameraet. Der har jeg så nogle pærer, der sidder oppe i loftet der. Og de giver altså et lys, hvor de ikke flimmer på billedet. Ja, der server jeg lige den sidste bid af det her, fordi det ser ikke så godt ud, når det flyver rundt i lokale. Og skal jeg lige lave to ben. Og det er så nogen, jeg laver i noget egetræ. Jeg har sådan nogle firkantede stykker egetræ derfra. Og så skal de skal lige drejes ned til 10 mm. Og der er det så, at man skal passe på, at den ikke bliver for tynd, jo. Så måler jeg lige en gang. Ja, den er nok lige tyk nok. Så den skal have lidt mere. Og så skal vi lige have den anden vej også. Der var den lige ved at hugge i der. Ja, så måtte jeg jo lige tyde til at skrabe den lidt, men man kan jo godt se, når jeg så kigger på den, så er der kommer huller i den. Fordi det er egetræ, det har en tilbøjelighed til at ville flænse sådan der, ikke? Men den er heldigvis stadigvæk lidt for stor, så den kan lige få sådan en finpudsning. Og så ser det ud, som om drejebænken den løber baglæns, men det gør den altså ikke. Det har altså noget med de der billedfrekvenser at gøre. Så, nu tror jeg, at den er der. Ja. Så skal der bare lige laves to små ben ud af det. Og jeg har lavet fødderne. Ja, det vil sige, det er bare en stor fod, som er sådan et stykke fladt træ, hvor der så er skåret hakker i, sådan det ligner tær, eller noget i den stil der. Men det kan man jo se, når den er færdig her. Der kan man jo godt se, hvordan foden ser ud, jo.